Så nu skal vi så prøve at overbevise os selv, at det her altid giver det rigtige svar. Så det er nemt nok at kigge på det, implementere det i et eksempel, ligesom vi har gjort her, og det virker. Men nu skal vi så prøve at tage den lidt mere teoretiske hat på, og virkelig være sikker på, at det gør, hvad det skulle. Så der er egentlig tre påstande her, der vil hjælpe os. Det første, det vil være, at for alle andre har vi, at den største fælles divisor af det talpar, vi starter med, er det samme som den største fælles divisor af an, bn. Det er det første, vi må sikre os er rigtigt. Og så er det andet, det er at for at være sikker på, at det slutter. Det første, vi vil kigge på, det er, at for alle andre gælder det, at bn er større end lige med bn minus 1, omvendt, mindre end lige. Så hvad er det, jeg kigger på her? Jeg kigger på den anden koordinat, den nederste talfølge her. Og så kan man se, at hvis jeg går frem i den talfølge, så bliver det aldrig større, de der tal. Så det hjælper i hvert fald noget, fordi jeg vil gerne nå på et 0. Jeg vil gerne få et 0 i den nederste talfølge. Fordi hvis jeg har fået det 0, jamen alt går op i 0. Og her har jeg kun et enkelt tal, så vil den største fælles divisor af 0 af hvad som helst, det vil være det tal, der står heroppe. Så hvis jeg kan finde et 0 i den nederste talfølge, som består ud af B0, B1 osv., så er jeg færdig. Og det første trin, den første påstand er, at i hvert fald vokser den ikke. Det her er ikke nok til at konkludere, at jeg finder et nul på et tidspunkt, for det kunne jo være, at der gælder lighed hele tiden, og at den er stabilt. Men det viser sig også, og det er så det tredje påstand, det er, at for alle m findes der et k, således at hvis jeg har et positivt tal i den nederste talfølge, så kan jeg finde et bm plus k, der er mindre igen, strengt mindre dengang, end bm selv. Så det vil sige, at hvis jeg har på et tidspunkt i den talfølge et positivt tal, hvis jeg går tilstrækkeligt langt frem, så finder jeg et tal, der er mindre igen. Og de to tilsammen, de medfører, at der findes et, lad os sige, L, således at BL er 0. De to tilsammen medfører det, fordi her står, at det kan ikke stige. Og her står, at hvis jeg har et positivt led, så vil det falde på et tidspunkt. Så vil det gå ned. Så jeg har en sekvens, som ikke stiger og sænker hele tiden, hvis det er stadigvæk et positivt tal. Og selvfølgelig er alle B'er ikke negativt. Så for alle andre gælder det i forvejen, at de er ikke negative. Så de har så at sige en nedergrænse på 0, så er de ikke stigende, og de falder, hvis jeg har noget positivt. Så tilsammen kan man så konkludere, at det må blive 0 på et tidspunkt. Så hver af de tre for sig vil jeg lige kigge på, hvorfor det er rigtigt. Okay. Så de udsagn tilsammen, de medfører, at algoritmen slutter. Okay, godt. Så lad os se, hvad vi har. Så vi tjekker dem ene gang. Så vi har påstand nummer 1. Og det er så for alle andre gælder, at den SFD, NM, er det samme som SFD, ANBN. Okay, så det kræver et bevis, og vi har her et udsagn af den type, vi har kigget på sidste uge også. For alle naturlige tal skal der gælde noget. Så det kan vi gøre ved hjælp af induktion. Så lad os se, vi har et basistilfælde, og det er så n lige med 0.
Så hvad sker der, hvis n er 0? Men så er det påstand, vi prøver at vise, det her pn, det er så det, der står her. Så vi skal tjekke, at det gælder, hvis n er 0. Men hvis n er 0, så er hvad er a 0 og b 0. Så a 0 vi er bare i det øverste tilfælde her. Så a 0 er bare lige med n. Og b 0 er lige med m. Så man så giver det sig selv, fordi så står der egentlig bare SFD n. M er det samme som SFD n m. Så derfor er det udsagn, vi vil vise, sendt, hvis n er 0. Så hvis vi har basistilfældet, så er det præcis definition af den talfølge der, der gør, at det passer. Så har vi induktionstrinnet. Så hvad er vores induktionshypotesen? Men det er, at udsagnet er rigtigt for n minus 1. Så vi har, at SFD er nm, er det samme som, jeg lige skriver et mere tydeligt m, der var nogen, der spurgte også der. Så SFD er nm, er det samme som SFD er en minus 1 og bn minus 1. Det er hypotesen. Og hvad skal vi så vise? Vi skal vise, at derfra der kan vi konkludere, at den lighed gælder for n. Okay, så hvad har vi? Lad os så starte med den her SFD. ENBN. Så hvad kan vi så sige om det? Så vi ved noget om n minus 1, så lad os prøve at knytte det til hinanden. Så der er to tilfælde, nemlig det er lige med SFD af, og så bruger vi den rekursive definition, vi har her. Så det første tilfælde er, at det er n minus 1 minus b, n minus 1, b n minus 1. Det er, hvis det står her, hvis a n minus 1 er større end lige med b n minus 1. Og det er lige med SFD af det nederste tilfælde, b n minus 1, a n minus 1, hvis det er strengt mindre. Så vi kan se, at vi er nødt til at skelne de to tilfælde, men i begge tilfælde kan vi udtrykke an og bn i tidligere værdier. An minus 1 og bn minus 1. Så det er et godt tegn, fordi så kan vi jo begynde at kigge på induktionstrinnet lidt nærmere. Okay, så lad os se. Så vi har det første tilfælde, at tilfælde 1, det er, hvor an minus 1 er større end lige med bn minus 1. Jamen så, som sagt, vi ved, at vi kan udtrykke det ud fra de tidligere værdier, så vi får an minus 1 minus bn minus 1, bn minus 1. Men så har vi her, ifølge det lemma, lad mig lige skubbe den op, så vi kan se den. Ifølge det lemma, jeg hedder før, den anden del der, så kan jeg jo konkludere, at det er det samme som SFD en minus 1, bn minus 1. Og det er så det, ifølge det lemma, jeg hedder helt i starten. Men så er jeg ved at være der, fordi nu har jeg noget, der optræder i induktionshypotesen. Det er så lige nu ifølge induktionshypotesen. Så jeg har det ønskede, jeg har SFD, ENBN, er lige med største faldes deviser, N og M. Så det var det, jeg ville vise.
Så er det så det andet tilfælde, der gøres på præcis den samme måde, men vi skal bare bruge den anden situation, vi er i. Så i det tilfælde 2, at vi har an minus 1 strengt mindre, jamen så starter vi på samme måde. Men nu bruger vi så, at det er SFD bn minus 1 kommer an minus 1, fordi nu er vi i nederste tilfælde. Jamen det er så det samme som SFD an minus 1 kommer bn minus 1. Fordi vi må altid bytte om på det, og det er faktisk også en del af Lamar igen, men nu så at sige n, det første halvdel. Og så kan vi igen bruge induktionshypotesen, at det giver mig SFD af n og m. Ja, så i begge tilfælde kan jeg gennemføre induktionstrinnet, og så det afslutter trinnet. Okay, så det gik godt, og så kan jeg så konkludere ifølge induktionsprincippet. Altså konklusionen, at udsagnet, det oprindelige, er rigtigt for alle n. Så det gælder, at for alle n, alle naturlige tal n, har vi SFD af n og m, er det samme som SFD an bn. Så vi kan se, at vi bruger simpelthen den rekursive definition plus induktionsprincippet for at få det ønskede her. Så det gør det formelt rigtigt, det vi har gjort. Så hvis vi bare kan nå op til sådan en situation her, jamen så får vi det ønskede ud af det. Men det kræver så, at vi også får styr på krav 2 og krav 3. Krav 2 vil jeg ikke skrive på tavle, fordi hvis vi lige kigger på, hvad foregår der her egentlig. Altså det eneste, vi skal sikre os, det er, at bn ikke stiger i forhold til bn minus 1. Men hvad gør vi? Altså hvis vi bare tænker med ord på, hvad der står her. Så hvornår er vi i den nederste situation her? Hvornår er vores update, at vi bytter dem om? Ja, så hvis vi nu sammenligner det, vi har, hvis vi går fra trin n til trin n minus 1, så jeg skriver lidt alligevel. Så hvis det næste søjle i den tabel, jeg hedder her, ser sådan ud, så det sker, så jeg går fra den op til update til den, det er så præcist, hvis den var mindre. Så det er præcis den situation, hvor den var strengt mindre end den. Så bytter jeg dem om. Men så er det klart, at den værdi her, den nye bn, bliver mindre end bn minus 1. Så jeg får simpelthen, at bn er lige med an minus 1, som er strengt mindre end bn minus 1. I det tilfælde, at an minus 1 var strengt mindre end bn minus 1. Ja, så i det nederste tilfælde er det per definition således, at jeg bytter, hvis den var mindre. Så det vil sige, at den nye værdi, den bn, bliver mindre end den tidligere. Faktisk strengt mindre. Og hvad sker der så i den anden situation, at jeg går fra an minus 1 til bn minus 1, og det næste, det bliver så, hvad der står der, forskellen an minus 1 minus bn minus 1, og jeg har bn minus 1, og det sker så, hvis an minus 1 er større end lige med bn minus 1. Så går jeg herfra dertil, og så er så mit bn er lige med bn minus 1. Fordi her står an, og her står bn. Så er det lige med hinanden, og så er det helt sikkert rigtigt, at bn er mindre end lige med bn minus 1. Så egentlig er der 2 tilfælde, en hvor der er strengt mindre, og en hvor der i virkelighed gælder lighed. Men i begge 2 tilfælde gælder så, at bn er mindre eller lige med bn minus 1. Så den er lidt nemmere, fordi jeg har egentlig slet ikke brugt induktion her, selvom det kunne være fristende, fordi jeg har et udsagn, at noget skal gælde for alle naturlige tal.
Men det er ikke givet, at man skal bruge induktion, hvis man har sådan et udsagn. Så her kan vi simpelthen se, at det var ikke nødvendigt. Og noget lignende vil ske i den tredje tilfælde, så lad os også kigge på den. Okay, så i det tredje tilfælde, så bliver vi så nødt til at kigge lidt nøjere på eksemplet også. Okay, så det er så at sige påstand nummer 3, jeg kigger på nu. Så hvad var udsagnet? Det er givet et BN, som stadigvæk er positivt. Jeg vil gerne, at den falder helt til 0, men så vil jeg så bare vise for nu, at man kan lægge et k til, hvis vi går et k-trin længere frem, så kan jeg finde en værdi, der er i hvert fald mindre, strengt mindre end BM. Det er det, jeg gerne vil vise nu. Så i eksemplet kan vi se, at hvor meget tid det tager, det kan man ikke lige med det samme at forudse. Altså her var den engang stabilt, og så gik den ned. Og så var den stabilt igen og faldt den ned til 7. Og så var det faktisk 6 forskellige trin, 6 trin videre. Så var det på form 0, 7, og så faldt den til 0, fordi jeg byttede om. Så jeg har et eller andet i den stil altid. Så hvis jeg starter med et positivt tal, så hvis jeg har et AM og et BM, som outputter algoritmen efter M-slag. Men så kan jeg så skrive AM som et eller andet heltidsmultiplum af BM plus en rest R. Og den rest R, den kender jeg ikke, men det er et eller andet tal, der er i hvert fald strengt mindre end BM. Fordi det var også det, jeg havde behov for at vide i det sidste tilfælde herop. Jeg kunne skrive 42 her for eksempel, som 6 gange 7 plus en rest, som var 0 i det tilfælde. Og det, der så sker, er, det her tal, det fortæller, hvor mange gange vi kan trække 7 fra her. Og det gør vi så 6 gange i træk, og så finder vi den rest, vi har tilbage, som var 0 i det eksempel. Eller hvis vi kigger her, 91, det er 1 gange 49, og så er der en rest på 42. Men det var bare færdig på en gang. Så jeg behøvede ikke at gentage det flere gange. Og det er det, man kan udnytte generelt. Så hvis vi er i den situation her, at vi vil gerne finde det næste tilfælde i den sekvens, hvor det er faldet, jamen så kan vi gøre det, fordi hvis BM er positivt, så kan vi finde L og R, således er det her opfyldt, den ligning er opfyldt. Og det kalder man for division med rest. Og hvad sker der så, hvis vi gennemfører det L gange? Så hvis jeg så kigger på AM plus L og BM plus L først. Hvad er der så sket? Jamen jeg begynder bare at trække BM fra nogle gange. Så det, jeg vil finde, det er, at AM plus L, det er simpelthen AM minus L gange med BM. Jeg trækker den fra, så tit man nu kan. Og på samme måde vil vi så finde, at BM plus L, hvad sker der der, hvis jeg trækker noget fra herop, så er det nederste uforandret. Det er sådan, det var defineret. Man trækker det fra, hvis man kan, men der sker ikke noget i den anden koordinat. Så det er fortsat lige med BM. Okay, så jeg kører algoritmen alle gange, og hvad alt er så afhængig af, hvor mange gange jeg kan trække BM fra AM. Men efter alt trin, så ser det så således ud, at jeg har BM som anden koordinat, og det her forskel, der nu netop var den rest R, som første koordinat.
så langt så godt, så skal jeg bare kigge på, hvad der sker, hvis jeg kører det en gang til. Fordi nu har jeg så noget, der er på form R af BM, hvor R er strengt mindre end BM, men fortsat ikke negativt. Så hvis jeg kører det en gang til, og lige flytter dem igen, så jeg har overbevist mig selv om, at her står der ikke andet, det er simpelthen lige med den rest R, af den samme værdi BM, som jeg startede med her. Og hvad er så det næste trin? Hvad sker der så, hvis jeg kigger på AM plus L plus 1 og BM plus L plus 1? Jamen, nu er jeg i det tilfælde, hvor den er mindst, men så vil jeg bare bytte dem om. Så kommer BM til at stå her, og resten R kommer til at stå herned. Så jeg kan se, at det udsagn her, det er sendt, fordi nu kan vi bare vælge K til at være L plus 1, fordi så er B M plus K, det er B plus L plus 1, som er lige med R, og R var den rest, så den var mindre, strengt mindre end BM. Og det var præcis det, vi gerne vil vise, at vi kan komme længere ned, hvis BM fortsat er positivt. Og det var så også i den vigtigste her, at den sekvens af BM'er ikke bare ikke kan stige, men faktisk falder på et tidspunkt igen, hvis der fortsat er et positivt element i den følge. Og så er den eneste mulighed, at vi rammer 0 på et tidspunkt. Og hvis vi har ramt 0, så er vi så også færdige, fordi så kan vi ikke gå længere ned, men vigtigere er, at hvis jeg har et input i mit SFD-algoritme af et eller andet tal af 0, så kan jeg svare lige med det samme, det her tal herop skal være den SFD, så det bliver output af algoritmen. Så det analyserer algoritmen helt til bunds og forklarer, hvorfor det fungerer. Okay, så er der noget andet, man gerne vil have i praksis også, fordi her har vi nu godt nok en måde at beregne største fælles divisor på, og det går faktisk meget hurtigt, men det er ikke nok for alle anvendelser. Så i næste uge vil vi behov for noget lidt mere, men også i kryptografi vil man typisk ikke kunne nøjes med at beregne SFD, men man skal have noget flere tal på banen. Så hvad er det præcis, vi skal have? Men det er, at vi kan skrive den SFD, så at sige, som en lineær kombination af input-tallerne N og M. Så hvad er det præcis, jeg mener? Det jeg vil påstå, det er, at vi har faktisk behov for at kunne finde tal R og S, således, jeg må lige skrive det ned, input N og M, naturlige tal. Hvad er det så, jeg vil som output? Det er S of D og de to, samt hele tal R og S. Således at den SFD kan skrive så at sige som en lineær kombination af input-tallene. Det er så at sige det, vi gerne vil have. Så den største fælles divisor kan vi nu beregne, men nu vil jeg også finde hele tal R og S, således at den lineære kombination af N og M giver mig SFD'en. Og det viser sig, at har man behov for i RSA-kryptosystemet, for eksempel, men også i næste uge i en anden anvendelse. Så det er det problem, vi nu vil løse. Og hvor vi har talt om Euklids algoritme før, så har vi så nu noget, man kalder for Euklids udvidede algoritme. Så det kan man. Så det algoritme, som gør det, det kalder man for Euklids udvidede algoritme.
Okay, så hvordan gør man det? Så lad os lige kigge på vores eksempel igen. Så vi hedder det her 91-49 eksempel. Så hvordan kan vi gøre det? Men vi har de her to tal, men hvordan kan vi så begynde at kigge på, hvad R og S er? Hvordan kan man gribe det an? Men ideen er egentlig meget let, hvis vi siger bare, når man... Vi starter bare med at sige, hvordan jeg kan få 91 i det mindste som lineær kombination. Og det er nemt nok, det er 1 gange 91 plus 0 gange 49. Så det er fint. Og hvad så? Jamen, jeg gør det samme for 49, og jeg ganger bare 0 på 91, og så 1 på 49. Det er klart, at den lighed også gælder. Og hvad var det så, jeg gjorde? Jamen, jeg begyndte at modificere de to talpar, således at det blev mindre. En af koordinaterne blev mindre. Og det er også det, man gør her nu. Fordi nu har vi så at sige to ligninger, 1 og 2. Og vi kan begynde at lege med dem, så vi kan for eksempel tage ligning 1 minus ligning 2, så at sige. Og hvad giver det mig? Jamen, det giver mig, at forskellen af de to, det er 42, det skal være det samme som, hvis jeg tager forskellen af de to led. Men hvad giver det mig? Det giver mig 1 gange 99 minus 0 gange 91, så det behøver jeg ikke at skrive. Og her får jeg 0 gange 49 minus 1 gange 49. Så det giver mig simpelthen følgende lighed. Og det er fremskridt, fordi jeg har stadigvæk en heltals lineær kombination af de to input-tal, men tallet her er faldet. Og så kan jeg så fortsætte, ligesom jeg gjorde før, og prøve at få et mindre tal her, indtil jeg rammer den største fælles divisor. Så her er det forholdsvis hurtigt overstået, fordi hvis jeg nu tager ligning 2 minus ligning 3, hvad får jeg så? Men så får jeg 7 her, forskel på de to tal her. Og hvad får jeg her? Her får jeg 0 minus 1 gange 91, så det er minus 1 gange 99. Og her får jeg 1 minus minus 1 gange 49, det vil sige, at jeg får plus 2 gange 49. Og så har jeg så fundet de tal, jeg leder efter. Så her har jeg den SFD, det vidste jeg fra før. Og her får jeg mit tal R. Og her har jeg fundet mit tal S. Så det er sådan, man kan finde de der tal i eksemplet. Forholdsvis hurtigt. Hvor vi bare starter fra to ligninger, der oplagt er sendt. Men ved at kombinere dem på en smart måde, kan vi få SFD'en her og aflæse R og S derfra. Okay, så lad os se på, hvordan vi kan formalisere det igen. Så vi skal igen prøve at få noget, der minder om algoritmen her. Så vi skal have en algoritme, der har som input nu, ikke bare talpar, men lidt mere. Der skal et eller andet bogholderi til, og så skal vi kunne finde det ønskede output efter noget beregninger. Okay, så lad os prøve at kigge på det. Lad os prøve, om vi kan finde på noget. Så jeg skal lige viske. Okay, godt. Så ideen er ganske fornemt, så altså, vi kigger bare på nu, at bogholder ikke talpar, ikke udelukkende det talpar, vi startede med. Så vi vil igen have den samme talfølge, AN og BN, som før. Men nu skal vi også bogholde koefficienterne, vi har her. Så vi tilføjer så at sige fire nye variabler, vi skal bogholde. Så vi får noget, der minder om en matrix. Altså vi har et struktur med to rækker og tre søjler af matrix, og vi bogholder nu alle variabler på en gang. Så vi prøver at se, hvad der foregik i
Euklids algoritme før, og vi prøver at udvide det med de nye variabler. Så lad os prøve, om vi kan finde en fornuftig rekursiv definition. Så det første er, hvis n er 0, hvad gør vi så? Jamen, så siger vi, at vi starter med nm som første søjle. Men hvad er den anden og tredje søjle nu? Jamen, vi starter her op med 1, 0 og 0, 1. Så vi skal opfatte sådan en matrix egentlig som to ligninger, så at sige. Så det her afspejler, hvordan jeg startede i eksemplet. Og hvad så? Så det er, hvis n er 0. Og hvad gør vi så? Men så var der to tilfælde, vi skulle skelne imellem. Så det første er, at vi kan trække bn minus 1 fra, og det er så, hvis den var større end lige med an minus 1. Men så gør vi bare det samme, fordi det svarer til sådan en operation, at vi tager to ligninger og tager forskellen af det. Det er så at sige det, vi gør. Så lad os prøve at skrive det ned omhyggeligt, men det vi så gør, det er at sige, at vi tager rn minus 1 minus tn minus 1, vi tager sn minus 1 minus un minus 1. Det er koefficienterne, man får, hvis vi tager forskellen af to ligninger, mens den anden ligning beholder vi, som den er. Så også koefficienterne beholder vi, som den er. Og hvornår er det? Så det er, hvis n er mindst 1, og an minus 1 er større end lige med bn minus 1. Så tager vi forskellen af to ligninger, og vi beholder den anden. Og så er det sidste tilfælde, det var hvor vi byttede koefficienterne om, så at vi kunne finde for den mindste ned. Og så bytter vi også de tilsvarende koefficienterne. Vi beholder bare de to ligninger, men I bytter plads, så at sige. Så det beholder vi også bare, som det er. Og hvis vi så gennemfører det regnskab her, men så er vi så forholdsvis hurtigt færdigt igen. Så lad mig lige skrive, hvornår det er. Så det er, hvis n er mindst 1, og an minus 1 er mindre end bn minus 1. Og det er det, vi gør. Og det er det, der også vil fungere. Og hvis man ikke engang er vant til den måde at beskrive det på, så kan man også forholdsvis hurtigt gøre det i noget konkrete eksempler. Så lad os lige igen kigge på det gennemførende eksempel, jeg har. Og det var, at jeg kigger på n er 91 og m er 49. Altså, den har jeg sådan set gjort her, men det var bare for opvarmning for, hvordan vi gør det helt formelt. Hvordan vi kunne give det til en computer. Så hvis vi bare kigger på, hvad der sker her, så starter jeg så med en matrix. 91, 49, 1, 0, 0, 1. Og så er der så de her operationer hele tiden, hvor jeg enten bytter, eller jeg tager forskellen. Så det, jeg gør her, det er, at R1, den række nummer 1, det bliver så forskellen af de to rækker, R1 minus R2. Så vi udfører så at sige, hvad man kalder en rækkeoperation. Og hvis vi gør det, så får jeg her følgende plus 1. Og så vil jeg så bytte dem om. Jeg vil bytte R1 og R2 om. Så det er også en meget fin rækkeoperation. Og så vil jeg så tage forskellen igen. Så R1 bliver R1 minus R2 igen. Så får jeg det ønskede syvtal herop. Og forskel af de to rækker giver mig minus 1, 2. Så man kan se, at det afspejler præcist, hvad jeg gjorde før, men nu er det lidt mere struktureret, og det er også generelt det, der vil fungere. Så her var vi så at sige færdigt, men hvis man ikke vidste i forvejen, at SFD var 7, så vil man være nødt til at fortsætte lidt endnu, og så vil man bytte dem om igen. Få rækkerne i den anden rækkefølge, og så vil man så få det ønskede nultal, fordi så vil vi sige, at R1, det kan vi nu simplificere med at trække 6 gange R2 fra. Og det kan man selvfølgelig godt gøre på en gang, og ikke den ene efter den anden. Og så vil vi så få et nultal her, vi får
minus 1, 2 herned. Og hvad får vi her? Men her vil vi få 1 minus 6 gange minus 1, så det giver mig 7. Og her vil jeg få minus 1 minus 6 gange 2, det giver mig minus 13. Så jeg får følgende output her. Og fordi jeg nu har et 0, kan jeg så her stoppe og sige, at den SFD står her. Tallet R står her, og tallet S står her. Så kan jeg aflæse alt det ønskede input. Så. Så hvad sker der så generelt? Hvad er fidusen? Hvad er algoritmen? Det er, at man generelt vil køre det på den matrixform. Og det, man vil forsøge at gøre, det er, at generelt... Jamen, vi starter med NM 1.0, 0.1. Vi udfører alle disse operationer, til vi finder noget, der har den ønskede form. Og den ønskede form er altså, at vi får et 0. Og så vil man kunne aflæse SFD'en herop, R her og S her. Og her vil man have et eller andet tal, men det er faktisk ikke så vigtigt for algoritmen. Så man starter her, man gennemfører de to typer rekoperationer, til man har den på den form, og så kan vi så aflæse alt data, vi har behov for. Altså i eksemplet stoppede jeg 1.40, jeg havde ikke byttet de to sidste om. Fordi selvfølgelig, et menneske kan godt stoppe meget tidligere. Men computer formelt vil stoppe algoritmen, hvis der står et 0 i hjørnet der. Okay, så det er sådan, det ser ud. Lad os lige holde 10 minutter pause igen. Og efter pausen, og det vil være forholdsvis kort, vil jeg så også igen vise, at algoritmen gør, hvad den skulle.